Undskyld. Ja, hej. Tror du... Filmer du? Jeg filmer ikke, men det gør jeg. Men det er fordi, kan du holde min telefon for mig? Kameraet kører allerede sådan her. Okay. Fordi jeg skal filme en kærestevideo. Jeg har skrevet digt til min kæreste-agtigt. Ja. Og så vil jeg bare sende det her til ham. Og du er nødt til at ignorere alle omkring. Jeg skal have den. Hvor skal jeg stå henne? Herovre måske? Er det der en fed vinkel? Ja, det tror jeg godt. Okay, jeg skal... Okay. Sladder brød løs. Jeg er endelig blevet forelsket, og jeg ville skamme mig mere, hvis jeg løg. Er det fedt indtil videre? End ved at indrømme det. Jeg har bedt, og nogen har hørt det. Nogen løftede ham, lagde ham i min favn. De holdte deres løfter. Se mig, se min lykke. Se I stakler, som aldrig forringer. Selv får lykken. Jeg skriver ikke noget i smug på forsejlede tavler. Kun for min elskedes blik. Hvis det er svaghed, så er svaghed min fod. Der er lidt mere. Jeg forestiller mig ikke, nej. Alle skal vide. Jeg er ham værdig, og jeg fik ham som fortjent. Kan du høre mig? Ja. Jeg gider altså ikke til den der åndssvage fødselsdagsfest og bare rejse langt ud på bøgelandet væk fra min elskede, min blomst og holde en glædesløs fest. Og dig, du tror, det er bedre end Rom? Tror du virkelig, jeg kunne trives på de store marker i den iskolde flod på et gods i Aratium? Ja. Slap af, onkel Messala, det giver jo ingen mening med dine bekymringer for mig. Den lange rejse er kun til besvær. Og selvom man bortfører mig, er min tanke stadig i byen. Og Ved du, at rejsen, som gjorde din kæreste vred, blev aflyst? På fødselsdagen kan man blive i byen med dig. Fejre den dag, som du ikke troede, vi ville få, men som vi heldigvis fik. Tænker du overhovedet på mig? Det er kun håbet om, at du stadig vil have mig, der giver mig kræfter til at vriste mig fri for sygdommens rædsomme greb. Kan al min lidelse ikke vække dit sløve hjerte? Hvorfor skulle jeg så overhovedet kæmpe for at blive rask? Gid, at du aldrig vil længes imod mig, min blomst. Gid, du aldrig vil længes imod mig, som du har gjort indtil nu.
for jeg har aldrig begået en dumhed, som jeg fortryder så meget, som der efterlod dig alene i nat. Ja, jeg indrømmer det, fordi jeg så ivrigt ville tildække den flamme, der brænder mig op. Gid du aldrig vil længe så meget imod mig, som du har gjort indtil nu. For jeg har aldrig begået en dummere fejl, end der efterlod dig alene i nat. Ja, jeg indrømmer det. For jeg er så ivrigt vil tildække den flamme, der brænder mig op.